I denne film skal vi kigge på en lang række eksempler på, hvordan vi indsætter indhold ind på en padlet. Det er nemlig så smart, at du kan indsætte utrolig mange forskellige materialer og medier og filtyper. Og afhængig af, hvad du indsætter, ja, så vil det også blive vist på forskellige smarte måder. Lad os prøve at starte. Helt fra bunden, så laver vi et nyt punkt ved at dobbeltklikke her på fladen. Der har vi så mulighed for at skrive vores navn eller en titel og sætte noget tekst ind. Og så kan vi lave links til forskellige materialer, uploade forskellige materialer eller lave et billede fra et webcam. Og vi skriver bare ganske enkelt. Og kan så også tilpasse for eksempel bredden på vores punkt. Det kan være meget nyttigt, hvis du for eksempel har meget tekst, at du så lige tilpasser bredden på det. Sådan fungerer det. Når du så holder musen henover, så har du mulighed for at vælge skraldespanden for at slette denne post igen eller klikke på blyanten for at åbne det og redigere det. Det næste er, hvordan vi kan indsætte noget fra vores computer, og lad os prøve at indsætte et billede som det første eksempel. Der går du ned her i midten og vælger Upload a file, og klikker her, eller trækker en fil hertil, vælger billedet på din computer, og så bliver det altså vist så fint her. Når man så klikker på punktet, ja, så vil man få åbnet punktet i sådan en stor skærm her, og det gælder altså uanset hvad der er i punktet. Så på denne måde, der kan man altså rigtig fint se det billede, man har sat ind. Lad os prøve med nogle andre ting. Jeg vil også lige vise, nemlig hvordan det er smart at uploade en lydfil. For på den måde, der får du altså lagt lydfilen ind, og andre, der åbner punktet nu, de kan så få afspillet lydfilen direkte her i Padlet. Hvis du uploader et dokument, ja, så kan du også få en fin funktion. For når du gør det, så bliver dit dokument nemlig lavet om, sådan så det kan læses her. lukker jeg lige punktet, og så klikker jeg på det for at få det åbnet. Og så kan du se, at dokumentet bliver altså lige smidt en gang igennem Google Docs her, sådan at vi kan se det her indenfra. Og så kan du altså læse i dokumentet. Du kan skifte sider, zoome ind og ud og åbne det i et nyt vindue. Så nogle af de filtyper, vi uploader fra vores computer, bliver altså smart inkluderet og bearbejdet herinde i Padlet, sådan at man ikke skal til at åbne nye programmer for at pille ved dem eller se dem. Men der er selvfølgelig andre muligheder, specielt når det gælder ting fra nettet. Lad os prøve at gå over på SchoolTube her. Og der er jeg gået ind i mine medier, og jeg har her en film om Padlet, og der kan jeg gå ind og for eksempel kopiere linket her, eller gå ind under del. Hvis nu det er en privat film, så vil jeg jo gå herind og hapse den og sige kopier. Altså film for skoletube, der skal vi bare kopiere URL'en, og så sætter vi den ind her og tilføjer. Og se, så er det også sådan, at der kommer en lille play-knap. Og igen, den der ser punktet her, kan altså gå ind i Padlet og blive i Padlet og afspille det medie, vi har fat i her. Sådan forholder det sig med film fra Skoletube, men der er selvfølgelig mange andre medieproduktioner, og nogle gange vil det være sådan, at når du indsætter et link til et medie, ja, så vil der komme et punkt, der bare hedder Attachment. Lad os prøve at se på, hvordan det tager sig ud. Jeg går lige over i mine medier igen, og ruller ned og kan for eksempel tage linket her på en Padlet, altså et andet produkt, jeg har lavet i programmet her. Kopier linket her og gå ind og sæt det ind som link her og tilføje. Og se, der bliver det automatisk lavet sådan, at der står bare Attachment. Hvis du klikker på titlen, ja, så kommer du ind det vil altså sige, at vi kan linke til alle mulige ting fra SkoleTube, men det vil ikke være alt, der bliver vist med et lille ikon her på vores flade. Ganske fint. Og for den sags skyld, så kan man jo lave en lille post herinde i en anden padlet. Her fra padlet. Og lad os lige stoppe med det nu. Der er også andre steder på nettet end lige SkoleTube. Hvis du for eksempel vil sætte noget ind fra YouTube, ja, så gør du det, at du tager adressen her. og sætter den ind her. Og på præcis samme måde som med film fra Skoletube, ja, så kan du se et ikon af filmen her. Klikke på den for så at få åbnet punktet og se filmen herinde i Padlet. Ligesom med billeder, vi uploader og får vist på en smart måde, ja, så fungerer det altså også sådan med billeder, du finder på nettet. Det kræver bare, at du kommer hen til et punkt på nettet, hvor du kan kopiere billedets billedadresse. Jeg har vi for eksempel et billede. Og hvis vi går ind og vælger Download All Sizes, ja, så er det altså den måde, man skal gøre det på inde på Flickr, for at kunne komme ind til det her punkt, og så højreklikke og kopiere billedadressen. Og så går vi tilbage. Laver et punkt, skriver vores titel og vores tekst, det gør jeg selvfølgelig ikke så meget ud af i den her film, for vi skal bare nå at vise en masse eksempler i stedet for. Men så sætter jeg hernede billedadressen ind og tilføjer den, og så kan du se at billedet er her med det samme. Det næste eksempel er også smart, synes jeg. Det er nemlig, hvordan vi kan indsætte et mindmap. Det er en snil måde at kombinere planlægnings-mindmaps og ressource ressourcemindmaps ind i en padlet. Det kan jo fx være, at du har et mindmap, der skal hjælpe dem med nogle af de ting, der skal lægges på her på padlet. Jeg laver lige et punkt 9, som jeg kalder MindMeister. Og så går jeg herover til MindMeister. Du kan tage et MindMap og kopiere adressen her ganske enkelt. Det kræver bare, at MindMappet er offentligt. Derfor så vil jeg lige gå ind under Del dette MindMap, og så gør det offentligt. Og når jeg har gjort det, ja, så kan jeg bare tage adressen her, eller adressen her, og kopiere. Og sæt ind her. Det sidste eksempel, jeg vil vise dig her, er et dokument fra Google. Jeg har her skrevet et dokument, og hvis jeg går ind under del, og kopierer den adresse, der er her link til deling, så kan jeg lige for enden gå ind og redigere den, og så sige, at alle med linket har ret til at se den uden at logge ind og så kopiere adressen her. Så kan jeg gå ind og lave mit tiende punkt. Og sætte linket ind. Sådan. Og sådan kan man altså arbejde her, vise et Google dokument eller redigere i det, hvis man har ret til det. Når du har lagt en masse punkter ind, så kan du altid bladre i dem her, springe hen til det næste punkt. Og lukke forvisningen her. Så vil jeg også lige her til sidst vise dig, at der er et andet layout, som du også kan bruge, hvis du synes det begynder at stå lidt klumpet på den her måde. Indunder tandhjulet kan du vælge punktet Layout, og så få lagt punkterne i en smart strøm. På den her måde der vil alle punkter blive vist kronologisk, sådan at vi her ligesom kan spole tilbage i alle de eksempler, vi har. Og du åbner bare et punkt ved at klikke på det, og kan så se filmen, eller hvad der nu ellers måtte være knyttet til punktet. Så på den måde kan vi altså indsætte utrolig mange ting i en Padlet. I den næste film, der skal vi kigge på, hvordan vi kan samarbejde og dele og vise vores Padlets for hinanden.